Jeg burde jo egentlig sige noget. Vil du nu? Så kan jeg introducere værelset. Velkommen til Ye Olde Curtain Orange, hvor hver etage er fordelt med et tema. Vi er kommet op i egyptisk freakshow, som i det her tilfælde udmønter sig i en kunstnerisk have med tilhørende hus. Så du sidder og siger det der på engelsk til vores engelske blog. Welcome to our hotel. Nej, det vil jeg ikke selv. Er det fordi, det skal op på nettet? Ja. Og så kæmpe bare være sådan... Oh my god, what the fuck? Der er ikke så meget at vise. Toilet. Hey there, Kimmy. It's clean.